Jo, lad os gøre det. Har også hørt den lækre model Lars Armstrong er i byen. Fedt, lad os skrive din bitch. Lars skal hen i lånebutikken. Ja. Oh my god, fed trøje i vinduet. Skal jeg bare. Oh my god. Se, der går Lars Armstrong. Oh my god, han er så lækker, og han kigger på os. Hej smukke piger, hvad hedder I? Sofie og Carla. Hvad er Carla, vil du ikke på date med mig? Jo! Din fucking lorteluder, mand. Jeg fucking hader dig slet. Jeg kan hælde magt, mand. Min negl. Min smukke negl. Wallah, jeg springer. Jeg fucking mener det. Jeg springer på grund af dig, mand. Hvad fuck har du gjort? Du har fucket mit liv op. Nej, mand, du må ikke springe. Jeg kan ikke gøre for det. Undskyld. Altså, undskyld. Jeg er så ked af det. Bitches.